Og den optager. Hey, vi skal skille den her. Prøv at se, shift lidt der kamera her. Okay. Det er han ordentligt lækker og sådan noget. Kameraets ven, okay. Du skal det. Det er et beat, jeg har arbejdet på det i rigtig lang tid, ikke? Halvandet år, siger jeg. Cirka halvandet år, halvandet minut. Er I klar? 1, 2, 3. Okay, efter. Okay, ikke med dig, det er mit armfinger. Og så kom den her. Det var bare lige hurtigt en. Jeg kan ikke sige easy, jeg En hurtig prøve på mine skeder, så har jeg også noget fyolise. Og det er rigtigt, det er ham, der spiller sådan noget. Hvis I ikke tror ham og mig og alle dem der, så kan I knippe jer selv. Så det var bare lige en hurtig forsmag, nu er det ham her. Så skal I lige shift den her over. Ja, jeg perker, hvad så? Kom. Hvad sker der, eller hvad? Det er noget klassisk fis, kom nu. Jeg skal prøve at rykke dig! Jeg har lige lært den her. Mener du det? Ja, Det er godt, Flemming. Gør nu. Okay, bør Bjarne. Jeg har lært den her i forgårs. Af min grandonkel. Greta. Bærke. Der er ikke noget med, hun er blind. Jo, hun er både blind, lang og død. Nå, Så spil stå. nu. Jeg købte den mad. Kom ind i den sæk her, skal du følge noget chippack her. Nå, kom her. Og prøv at høre der, mand. Det er min nye beat der. Ind i den sæk her, skal du følge noget chippack. Jo. Det her, det krydser alt folk i verden. Hvad griner du af, når du lige rap en omgang? Okay, jeg går lige i gang. Jeg sætter lige bas på, og så går jeg i gang med at spille, okay? 1, 2, 3. Spiller med en hånd. På gæbler. Ah, pis. Så. Okay. Nok nu af, mand. Så spiller. Og jeg shit-checkinger. Ham der, man skal ikke fuck med ham. Står du. Alt det. Jeg forstår dig. Jeg synes, vi slukker den og ser video. Det var så alt fra i dag. Nej, jeg skal spille noget, mand. Er det der? Sluk den video. Hvad fuck er det for det, mand? Okay. Jo. Jo. Den går altid ud folk i verden. På YouTube. Husk du ud. Og jeg slukker altså den der.